Om morgenen er jeg altid frisk. Så tænder jeg mit lys, og så sidder jeg ellers bare i min seng. Og så kigger jeg på YouTube, om der er nogen, der har lagt nogle nye videoer ud. Og så tager jeg så det sundeste måltid, jeg kan finde. Ja, det var det sundeste, det der. Men jeg finder bare det sundeste, jeg kan finde. Ja. Ja, og jeg har Thijs med der. Han står også og drikker. Og så går jeg ned og børster tænder, fordi jeg har været klar til skole. Og så tager jeg ellers bare afsted i skole. Nu tager jeg afsted i skole. Ja, men det var min lille morgenrutine. Håber I nåede os med. Smid et like. Det var min 10 sub special. Håber I nåede os med. Og smid et like. Kameramanden. Kom her. Ja. Mega nice, bro. Ja. Men det var min 10 sub special. Han er helt vild. Vi skal ramme 12 næste gang. Jeg har sagt i en af mine videoer, den der 10 sub special, at jeg vil ramme 15. Bare vi rammer 12 eller 11, så er det lov. I ved I hvad? Nej, det ved nemlig. Jeg laver en sub special hver 5. gang, jeg får en. Eller hver 5. sub. Og der går nok et stykke tid, før jeg får 15. Og der kommer måske... Så please, jer der subscriber Christian, subscribe mig, der ligger link i beskrivelsen. Kom nu, jeg mener det. Så i morgen, så er du begyndt at kigge på din YouTube-kanal, så er det bare sådan 15 subs. Jamen det kan jo også være nogle af de 10 subs, der... Nogle af dine 10 subs, hvad hedder det? Abonnerer dig? Ja, det er nogen, der ikke har abonneret mig. Det kan være. Så er der ikke så meget mere at sige. Jo, der kommer måske en video i morgen. Der kommer måske en i dag. Men ved aldrig. Så er der ikke meget mere at sige. Husk at like og subscribe og kommentere. Pøj, folkens. Skal jeg gøre det? Ja. Pøj, folkens.